Kom ud, eller hvad? Hvorfor ryger det ud af motorhjelmen? Helvede, Der er det egentlig noget. Prøv lige at lukke op. Der er en her. Prøv lige at få noget vand. Tag lige køleslangen af. Det var ikke vand, det hedder. Tag nu køleslangen af. Eller batteripolen af, Ole. Batteripolen af. Der er en nede. Batteripolen af. Hurtigt, kom nu. Tag nu batteripolen af. Bare ryk den af. Det er fandme nemmere at sagt gjort. Ser vi ikke. Det er spændt. Det var lænsystemet, det der. Skiftøj. Ja. Det lukker. Ja, det er her. Hvad hedder det? Det er godt, som det vil nu. Var det helt let at røge? Der er en her. I hvert fald lige her. Lige her. Der er en. Det er plastik der. Lige der. Det er løven hele det der løven. Hele ledningen sidder der er stille. Nu kan du se det der gummislanger, alt det der hokus pokus der. Det løber lige her. Hvad lugter det? Så fandt du ud af det.